Ask Me spørgsmål fra The Netherboys 25. Det er den første Ask Me video på CU Gear TV. Og der er nogen, der er i tvivl om, men det står for Carl Uffe Gear Television. Ja, spørgsmålet er porno vs sex. Det synes jeg er et lidt sjovt spørgsmål. Og ja, jeg fik det over Skype. Men fordi det er det første spørgsmål, så vil jeg besvare det. Og ved I, hvad mit svar det er? Fuck. Det er mit svar. Vi kan se her, at jeg har lavet et flot skilt, hvor det står. Nej. Jo, men det er fordi, at du ikke må høre, hvad svaret er, før du ser videoen. Så fordi at lige nu, han er med i et Skype-opkald, derfor vil han kunne høre, hvad svaret er. Men ja, så nu får du at se det som en overraskelse, hvad mit svar er. Ja. Hej. Og husk lige at subscribe.